Meiose giver genetisk celledeling. En celle deler sig ved meiose bliver til 4 celler med forskellige genetisk materiale og halvt så mange kromosomer som overcellen. Cellen vokser sig stor, og DNA'en fordobles. Udover det bliver der dannet centrosomer, som er proteinkomplekser. Centrosomerne spiller en stor rolle i celledelingen. DNA'et bliver tættere, og kromosomerne, som består af 2 søsterkromosomer, bliver synlige. Når kromosomerne er i par, kan de udføre homologoverførelse, fordi kromosomerne minder meget om hinanden, så det vil være muligt, at de kan bytte plads. Det sker for alle kromosomer og gør, at du får DNA både fra din mor og din far. Cellekernen bliver opløst, og de overskydende kromosompar vil ligge frit i cellen. Centrosomerne udsender tindtråde til hver af de resterende kromosomer og gør, at de resterende kromosomer centreres i cellens midterplan. Der trækkes i tindtrådene fra hver centrosom. Det gør, at kromosomparrene separeres og bevæger sig til hver sin side af cellen. De 2 nye celler er nu i profase 2, og DNA'en er fortættet. Og centrosomerne bevæger sig til hver sin side af cellen. I anden metafase vil centrosomerne sende tindtråde til kromosomerne, der centreres i midten af cellen. Denne gang er det ikke parvis kromosomer, men enkeltvis. I anden fase 2 vil tindtrådene trække i kromosomerne, og søsterkromatiderne vil separeres og bevæge sig til hver sin side af cellen.